Så har vi vores færdiggærede øl. Den øl skal enten på flasker eller fustager. Der er mange forskellige typer flasker. Jeg bruger selv sådan en halvliters type, som jeg har nogle ølkasser til. Man kan også bruge sådan nogle Cornelius fustager, hvor der kan være lige omkring 19 liter i. Der findes andre, også andre fustager, man kan bruge. Der er nogle 5 liters festfad og andre typer. Efter at have prøvet et par forskellige typer, så er jeg endt ud med, at Cornelius fustagerne er de letteste at bruge, da de er lette at gøre rene, og de er sparer, at man skal gøre 38 halvliters flasker rene. Måden man arbejder med dem på, skal jeg nok komme ind på. Først så skal vi lige sørge for, at alt er rent herovre ved gærspanden. Selve hanen her kan der godt sive en lille smule øl ud i, og det skal man bare være sikker på, at den er fuldstændig ren, og der er ikke noget, nogen bakterier, der lever der i. Så det jeg gør, det er, at man drejer lige hanen rundt her, så tager man en bøtte, sætter under mig, og så hænder man noget kogende vand henover ned i selve tappehanen, således at det hele bliver skoldet godt og grundigt. Man kan dreje tappehanen en lille smule, så der kan blive noget kogende vand ned i selve tappehanen. Og så lader man det stå, mens man gør andre ting klar, såsom at man desinficerer sin fustage. Der gør jeg det samme, som jeg gør, når jeg bruger gærspanden. Jeg hælder først jodfor i, og derefter noget kogende vand for at skylle jodforen ud. Flaskerne er der forskellige måder, man kan gøre på. Man kan enten tage en spray og give et pust af jodfor og blæse ned i flasken, så det dækker hele overfladen. Man kan også dykke hele flasken ned i jodfor. Det jeg er nået frem til, det er, at jeg skolder simpelthen mine flasker. Jeg hælder lige omkring en 3-4-5 cm kogende vand ned i flasken, skyller den, rumsterer den lige rundt en gang, hælder det ud, sætter en kapsel, der har ligget nede i jodfor, sætter den ovenpå, og så er den sådan set klar. Der er forskellige måder på, hvis man bruger ren flaskekarbonering, vil jeg klart anbefale, at man tager sin gærspand og tapper over i en anden spand, som man kan kalde sin flaskespand. Grunden til det er, at der ligger et stort lag gær i bunden, som man helst ikke vil forstyrre alt for meget. Og når man skal have flaskekarboneret sit øl, så tilsætter man noget sukker, og det skal røres meget godt rundt i øllet, som det er nu, for ellers så får man uens karbonering i de forskellige flasker. Så tap det over, hvis man har brug for at tappe en hel bryg over i flasker. På den måde så undgår man, at man får forstyrret bundfaldet. Hvis man derimod bruger fustager, så har jeg gjort det, at jeg tapper direkte fra gærspanden ned i fustagen. Derefter så har jeg en 8-10 flasker, jeg kan tappe. Dem har jeg tilsat 3 gram sukker til hver flaske. Og det passer med, at det er det rigtige karboneringsniveau. Men det er lidt besværligt, at man skal proppe sukker i hver flaske. Men det fungerer godt nok til få flasker, men ikke så godt, hvis man skal gøre det med et helt bryg, og man har 50 flasker, man skal ordne. Men ellers, når den her er ligesom steriliseret ved, at man har hældt kogende vand over det et par gange, så drejer man rundt, og så lader man lige det sidste kogende vand løbe ud. En slange har selvfølgelig, jeg tager skolder den til at starte med, derefter så ligger den i jodfor, indtil jeg skal bruge den. Hvis jeg skal tappe flere øl ad gangen, så tapper jeg, så ligger den i jodfor mellem brugstidspunkterne. Ellers så tager man og sætter den på her på taphanen. Og så er den sådan set klar til at bruge. Man skal være opmærksom på, at ens hænder indeholder rimelig mange bakterier, som sidder på huden. Så det gælder om ikke at få fedtet fingrene så mange steder hen. Den måde, man så fylder en Cornelius fustage på, det er, at man tager åbner låget, og så kommer hele den her åbning. Så kan man fylde øl ned i, og så lukke, sætte låget på igen og sætte tryk på. Jeg plejer at lægge et stykke stagnol henover, for at sikre, at der ikke falder noget støv med bakterier ned i. Så lukker man igen, så er der to ventiler. Den ene er til CO2, der skal komme ind. Den anden er til øl, når det skal ud. Man kan koble øl til og fra, og CO2'en til og fra, uden det sker noget. Det kan holde sig i hvert fald en 5, 6, 7, 8 måneder på fustagen.
Når man nu har blandet sit sukker og sit øl sammen, eller har sit sukker nede i flasken, så tager man sådan set bare og tapper øl i flasken. Og det gør man bare stille og roligt ved, at man har et godt lille flow på, så man kan holde styr på det. Det er forholdsvis vigtigt, at I ikke plasker for meget, fordi så introducerer man ild til øllet, som giver en uheldig smag af for eksempel vådt pap. Men stille og roligt. Så er det selvfølgelig en fordel, hvis man har alle flaskerne, man skal bruge, sådan inden for rækkevidde. Så vi kan lige fylde rigtigt det her. Men ellers tager man kapsen. De er faktisk så rene, så man kan bruge dem direkte, men ofte så har jeg dem i en gang jodfor. Og så tager man ned og trykker sammen. Så er kapsen sat fint på, og den skal nok kunne holde. Der findes flere forskellige modeller af kapselpåsætter. Der er nogle bordmodeller, der er mange forskellige. Jeg har fundet ud af, at de fleste fungerer nøjagtigt ens. Der er ikke en stor forskel på dem, så det er med at købe den, man synes bedst om. Så skal øllen stå, når den skal efterkarboneres, skal den stå i cirka en uges tid til 14 dage, før det sukker, der er i, man har tilføjet til øllet, det er blevet omdannet til en lille smule mere alkohol og en smule CO2, som så bliver optaget i øllet. Det skulle gerne gøre, at man får et dejligt pift, når man åbner sin friske øl. Men det skal jo stå stadig ved gæringstemperatur, for ellers så kan det ikke efterkarbonere.